Ens er vores bud på, hvordan Danmark får et kreativt oplevelseshus. Et sted, hvor vi leger med kunst og kultur på alle mulige måder, i alle mulige retninger, men har et fokus på, at det er med et højt formidlingsmæssigt og fagligt niveau. Men med det fokus, at det er her publikum møder kunstneren og formidleren, og der opstår noget i det her møde. Det er simpelthen et forsøg på at demokratisere kunsten, sådan at man kan bruge kunst som en inspiration i sit eget liv. Ikke til at blive kunstner, men til at blive kunstner i sit eget liv. Og INSP handler om, at det er en forpligtelse, vi har fælles at inspirere hinanden, og der opstår simpelthen nogle ting. Kunst og kultur kan noget i forhold til at samle mennesker og skabe en mere poetisk, sanselig, kropslig oplevelse af verden. Så når vi beskriver, hvad INSP er, så er det ikke en seværdighed, det er en mærkværdighed. Det er noget, der skal kunne føles. Og det er borgerne i Roskilde, som Roskilde er en musisk by. Og det er borgerne her, der skaber det sammen. Vi har formuleret en vision om, at vi vil lave et sted, der inspirerer mennesker til at skabe gode liv for sig selv og andre gennem den her musiske, kreative empowerment. Og det, der er ikke noget facit, vi kan fortælle, hvad vi vil med INSP. Men hvad det er, det skal vi have andre med til at definere nu. Vi har fået nogle unikke midlertidige rammer at prøve vores idéer af i. Der har vi brug for nogle medlemmer, nogle frivillige, nogle professionelle virksomheder osv., der har lyst til at gå med ind og sige, hvad kan vi egentlig gøre? Altså, vi synes, vi har et samfund, der kræver det her, der har brug for, at vi tænker nyt, får nye idéer, prøver at sætte tingene sammen på en ny måde. Så for os så er INSP kort for inspiratorium, men det er at INSP. Det er at vende ting på hovedet, det er at prøve at tilføre noget, vi kender, nogle nye meninger, noget nyt indhold, og det er det, vi vil med det. Der er sådan nogle tårnhøje ambitioner og mange drømme, og dem prøver vi ligesom at se, om de kan bære, og det er det, det handler om lige nu. Så join INSP.